hedder Sebastian fra Rugårdsskolen. Vi har en opgave, der lyder på, at vi skal få Greve Station til at blive et sjovt, lærerigt sted, der absorberer vand, og vi kan genbruge vandet. Altså det spildte regnvand, fordi vi har en stor mængde af det her i Danmark. Hvorfor vi vil lave Greve Station om til et sjovt, lærerigt sted, det er fordi, at det er et grønt, kedeligt sted, som der mangler liv. Løsningen på vores designudfordring, det er, at vi vil lave en regnbuebænk og en naturlegeplads og nogle gynger og en skøjtebane. Selvfølgelig skal der også være noget for de små og de lidt ældre, og om sommeren bliver der skaterbane, og hvis det så har regnet, så bliver det sådan et meget vandtema. Det er, du går over sådan en bro, hvor der er vand, og rutsjebanen er formet som en ål. Der er snorehavplanter, sådan nogle man snor rundt med, en krabbevippe, og så en lille sidested for forældre, der venter på sine børn. Her er vores model, og her kan I se et gyngestativ, hvor der er sukkulenter op på taget, og nogle kamme op på taget, som bruger regnvandet og skyller det ned i siderne, så det bliver sådan et flot mønster. Og indenunder er gyngerne, som kan spille musik for hver gang de gynger frem og tilbage. Herover har vi skøjtebanen, hvor der er en kampesten i midten, som bruges som springvand. Her er tribunen, hvor folk kan se og sidde folk skøjte, og på bagsiden er en kiosk og toiletter. Her er en legeplads med en krabbevippe og drej rundt planter og en rutsjebane, som ligner en slange. Og i kanten kan man skate, når der ikke er vand, og det kan opsamle vand, når der regner. Her er taget af busholdestedet, hvor vi udnytter solceller, så vi kan spare energi. Og herover er bænke, hvor man kan sidde, og når man sætter sig på dem, så sprøjter der vand op, og lys laver forskellige farver til vandet. En gadelampe, og på toppen af lampen skal der være solceller, som kan skabe energi til lampen. Og nedenunder er der et bord, så man kan stå og for eksempel læse køreplan eller andre ting. En klavertrappe, som når man går på den, så skaber den musik og forskellige lyde. Nu er vi blevet færdige med vores projekt, og vi glæder os til at fremlægge for Greve Byråd. Vi ses!